Fru her hos... Mors lille Louis. Ja, mors lille Louis, ikke? Ja. En god lille papegøjedreng. Mors lille Louis. Der. Det ligner en lille punga. Ja, du ligner en lille punga, skatter. Det ligger du meget godt, hva' Louis? Godt, at der er lidt plads til lille bakse der. Hvad skal jeg? Nu kommer Kenzo og far. Nu kommer Kenzo. Nu kommer din Kenzo. Nu kommer Kenzo hjem. Hej. Hej med jer. Jeg skulle lige... Hej. Hej. Så jeg var kommet ned til far og få pap for jer på. Ej, hvor er du dygtig, Kenzo, Enzo. Det var godt. Hvor skal du hen, skat? Skal vi ind og gøre på, Kenzo? Ej, var det ikke lige lidt tidligt, måske? Jeg plejer at reagere på det.